Nästa presentation, den kommer att handla om en av de idag mest kända människorna från bronsåldern, nämligen den så kallade Ektvedflickan. Det är ett danskt fynd. Hon begravdes någon gång under bronsåldern i en kista av ekträ under en 4,5 meter hög gravhög vid Ektved på Jylland i Danmark. Och tack vare ekkistan och den syrefattiga miljön i gravhögen har naglar och hår och intorkad hud och maginnehåll bevarats. Men framförallt hennes yllekläder har varit väldigt väl bevarade. Sen utgrävningen gjordes 1921 så hade gjorts åtskilliga rekonstruktioner utav kläderna. Och man har också funderat och gjort tolkningar kring ja, men vem var hon, vilket samhälle levde hon i, vilken roll hade hon i samhället. Nu kommer Mette Boritz från Nationalmuseum i Köpenhamn att berätta mera om en nyligen gjord digital interaktiv rekonstruktion av Ektvedflickan. Så varsågod Mette. Mit navn er Mette Boritz. Jeg kommer fra Nationalmuseet i København. Jeg er udstillingsredaktør på museet og jobber med mange forskellige udstillinger. Og projektet, vi i dag skal prøve om, er et projekt, hvor vi jo netop har kigget på Ektvedpigen, som er en af vores fineste fund her på Nationalmuseet. Vi har kaldt det for sjovt Ektvedpigen Alive, fordi vi har forsøgt at vække Ektvedpigen til live. Hun er fra bronzealderen, som I har hørt, og hun er næsten 4.000 år gammel. Det har været et ret spændende projekt, som slet ikke startede med at være så teknisk, men bare en lille løsning, vi havde på museet, hvor vi egentlig skulle formidle noget mere forskning. Og så blev det egentlig til et ganske stort projekt. Og som noget af det, der har været lidt usædvanligt for Nationalmuseet, det var, at præcis det her projekt blev breaking news i alle nyhedsmedier og på tv-stationer i Danmark. Og det er ikke så tit, at bronzealderen laver breaking news, vil jeg sige, i dag. Men først vil jeg tage jer lidt med og forstå, hvad det er for en kvinde, vi taler om. Billedet her er ikke så bra, men i Jylland her i Danmark ligger der nogle gravhøje fra bronzealderen, hvor man har begravet højtstående personer, mener man, fra bronzealderen. I 1921 udgravede man den ene af de her høje, der er i området i Jylland. Det gjorde man, fordi bondemanden, som boede der, gerne ville bruge markerne, så man gik i gang med at egentlig destruere lidt den ene høj. Så har man, som I kan se her, gravet ud, og inde i højen fandt man så en kiste med Ektvedpigen, som skulle vise sig at være ganske velbevaret. Hun er faktisk et af de mest velbevarede mennesker for bronzealderen. Vi har ikke så meget hendes knogler, men særligt hendes dragt er usædvanligt velbevaret, fordi at det miljø, der har været inde i gravhøjen, har passet på Ektvedpigen. I dag har Ektvedpigen rigtig stor betydning, ikke mindst i lokalområdet. Som I kan se, klæder unge piger sig og skolebørn og så videre, så ofte ud som Ektvedpigen den dag i dag. Så hun har stadigvæk en meget, meget stor betydning i Danmark. Det havde hun også dengang hun blev fundet, fordi hun i sin tid blev fundet et år efter, at Danmark fik et stykke af det tyske område tilbage, som ellers havde været tysk efter krigen i en krig i 1864, hvor Danmark havde tabt et stykke land. Så blev det ved en folkerøstning vendt tilbage til Danmark i 1920, og man så det som et tegn, at man fandt denne her unge blonde pige, som man mente var et år efter, på at det her var et eksempel på, at det her var rigtig Danmark, og hun var rigtig dansk. Det var også derfor, at vi i virkeligheden har måttet forske lidt i hende,
fordi nye forskningsresultater lavet af vores naturvidenskabsfolk her på Nationalmuseet viser, at hun i virkeligheden nok slet ikke er dansk, men kommer enten fra Sverige, kunne det endda være, men sandsynligvis fra Tyskland. Det andet problem, som man kender fra mange museer, det er, at sådan ligger hun udstillet i det her udstillet på Nationalmuseet. Hun ligger i sin kiste, men er svær i den scenografi og arkitektur, der er lige nu, at få øje på. Så rigtig mange af vores gæster går faktisk forbi hende og spørger bagefter, hvor var det ikke, hvid pigen var, for også rigtig mange spørger efter hende. Så vi har haft det problem, at man egentlig ikke lægger mærke til hende. Og også når man titter i kisten, er hun også svær at få fat på. Er det virkelig hende, som ligger der? Hendes ansigt er forsvundet. Det er hendes knogler og ben og arme. Håret er kort, og noget af hendes hjerne findes stadig. Hendes tænder findes stadig. Men hun ligner ikke et menneske, som hun ligger der. Man skal kigge godt efter. Så det var noget af det, vi egentlig gerne ville fokusere på, da vi skulle lave det her projekt med at gøre hende levende. Der er utrolig mange ting. Det her det er en bakspand, hvor der har været øl. I sig selv er der så utrolig mange data omkring ægvedpigen. Vi har analyseret hende gang på gang, siden hun blev fundet i 1921. Men hun bliver ved med at give os nye spørgsmål, som vi forsøger at besvare. Og der er rigtig, rigtig mange ting, vi ikke ved om hende stadigvæk. Så hun bliver ved med at fascinere os, fordi hun er et mysterium. Så det vi gik ud fra, det var, at vi ville prøve at lave en skærm, på en ny måde, hvor man kunne udforske ægvedpigen. Både med at gøre hende levende, så hun selv kan tale til os, men også så man som besøgende kan udforske de emner, som man finder interessant i forhold til ægvedpigen. Så det ser sådan ud, man kan dykke ned i rigtig mange ting. Hvad var det for en tid, hun boede i? Hvad fik hun at drikke? Hvorfor har hun et barn med sig i sin grav? Og alle de her emner er enten fortalt af ægvedpigen selv, eller via film, eller ved vores forskere, så man kan altså klikke ind hele tiden og blive klogere og klogere og studere præcis det, man har lyst til omkring ægvedpigen. Så det er egentlig det første, vi ville, det var at lave et sted, hvor man kunne søge viden om hende. Men måske i virkeligheden også at finde ud af, at hun er der. Og så starter hele projektet, som er interessant i denne her sammenhæng. Det er, hvordan ser ægvedpigen ud? Hvordan taler hun til os? Hvordan får man genskabt et menneske, der levede for 4.000 år siden? Hvem er hun egentlig? Og på billederne her kan I jo se, at hun er blevet fremstillet på mange, mange forskellige måder gennem årene. Da hun blev fundet i 1921, kunne man ikke forestille sig, at hun havde så kort et kort skørt på. Så der var man overbevist om, at hun havde haft en lang klædning på, men som må have været forsvundet. Senere hen i 1930'erne og 40'erne, så kan man jo se også hver tid, hver periode laver deres egne frisyrer i, hvordan hun har set ud og fremstiller hende på deres egen vis. Det, der jo er så interessant, det er jo, at vi ved en del om, hvordan hun har set ud ved at studere hende. Projektet her handlede altså om at gøre hende i live. Og vi kom i kontakt med ny teknologi, et program, der hedder MetaHuman, som man bruger i store Hollywood-produktioner blandt andet, men som egentlig er et tilgængeligt værktøj på nettet, hvor vi egentlig fandt ud af, at vi kunne prøve at genskabe hende. Det gør man, når man arbejder og jobber i det her program, så
starter man egentlig med at filme en rigtig person, der er i live i dag, og bruge med en mobiltelefon og bruge den mimik, den måde, man agerer med ansigtet på. Så det første, vi egentlig skulle, var at lave noget prøver med forskellige skuespillere på at finde ud af, om de havde en god ansigtsmimik. Vi skulle ikke bruge deres egentlige ansigt, men vi skulle bruge deres mimik. Og I kan se her Alina, som endte med at være ægtepigen, blev sat til at teste. Det var en lidt kunstig opgave, synes de, men det er meget, meget vigtigt, at de har en god mimik, så vi har noget at jobbe med, når vi skal i gang med at rekonstruere selve skuespilleren. Alina her kom også til at lægge stemme til ægtepigen, for det er også noget, vi har diskuteret meget. Hvordan taler, og hvordan skal hun tale til os i dag, når hun jo er født for så mange år siden? Det var også noget af det, journalister jo spurgte meget ind til. Hvorfor har I, hvad har I valgt sprogligt? Skal hun tale dansk? Det sprog, vi kender i dag, findes ikke i bronzealderen. Skulle hun tale tysk, hvis hun kom fra Tyskland? Skulle det være lidt et gammeldags dansk, eller skulle det være et moderne dansk? Og vi valgte, fordi vi gerne ville have, at vores gæster skulle se hende som et menneske, som en, de kunne identificere sig med, at hun talte et helt moderne dansk. Og vi valgte en ung pige til at fortælle historien, da ægtepigen selv var mellem 16 og 18 år, da hun døde. Så det har været en helt ung piges liv, vi har med at gøre her. Så har vi kontaktet, da vi havde lavet, hvad hun skulle sige, altså skrevet hendes ord, det hun skulle sige, indtalte vi dem med kamera, så Alina som skuespiller kunne lave mimikken til, hvad hun skulle sige. Så har vi jobbet sammen med et firma her i København, som kunne teknologien med at arbejde med MetaHuman. For dem var det også et forsøg, fordi programmet endnu ikke med de penge, vi har som fattige museer, kan så meget. Så vi skulle ind i virkeligheden og bearbejde de programmer, som eksisterede, for at gøre hende så levende som muligt. I får lige et billede fra kontoret, hvor de sidder og er i gang med at prøve at rekonstruere hende i programmet. Der kan I se, der kommer en version op af ægtepigen. Og her har jeg mine kolleger. Det er Flemming Kavl og Karin Frey. Og så er det Dagmar, som sidder her, som er designer. Og som I kan se, er det næsten som at være til frisøren, at de har siddet og kigget på moderne frisyrer, for at sammen med designeren, en grafisk designer, at finde ud af, hvordan skal det her hår se ud. Karin Frey er professor og i naturvidenskab, og står bag en lang række af strontiumanalyser. Det vil sige, at hun er inde og undersøge tænderne på ægtepigen, for derigennem at finde ud af netop, hvor kommer hun fra. Det kan man undersøge via strontiumindhold osv. Men de har selvfølgelig også været inde og studere hendes hår. Vi har ikke DNA-materiale fra ægtepigen, som er brugbart, men de kan jo se, hvordan hendes længder på håret er blevet klippet, og på den måde prøve at få lavet den her frisyre. De går også ind og diskuterer fagligt, jamen, hvad for en øjenfarve tror vi, hun har haft, hvad for en hårfarve tror vi, hun har haft. Så på den måde har de gået så videnskabeligt til værks som muligt. Det har været en utrolig interessant proces,
også for vores forskere at være med til at prøve at vække en til live, som de jo egentlig kender så godt og har studeret i overvis, og så prøve også at vække hende til live og finde ud af, hvordan så hun ud, hvordan talte hun. Og første version af ægtepigen kom til at se sådan ud. Hej, det er mig, der er ægtepigen. Måske har du hørt om mig. Du kan se resten af mig i kisten her ved siden af. De ligger dejligt blødt på et koskin. Min krop er godt nok forsvundet, men mit hår, mine tænder og mine negle er der stadig. Og det er mig. Som første forsøg var vi egentlig ikke så tilfredse, som vi kan se af hendes tænder mørke. Det ud fra, at hendes tænder var egentlig meget velbevaret. Hun har spist en ikke sukkerholdig kost, så de er ikke så beskadige. Så det var blevet for meget i denne her version. Noget andet, man kunne se i den første version, det var, at håret, hendes hår har meget svært ved at bevæge sig. Det er meget, meget stift, og det var noget, de måtte bruge lang tid på. Og så ville vi egentlig gerne jo have haft, at hun stod i fuld figur, altså hele pigen, fordi hende, det, der er meget specielt ved hende, er i dag også hendes dragt. Men det var simpelthen ikke muligt, fordi mange af de her programmer på nuværende tidspunkt kommer med prædefineret tøj, så vi måtte simpelthen ind og netop arbejde med, hvordan fik vi det til bare hendes lille del af tøjet og ligne ægtepigens eje. Som I kan se i første version her, så har hun faktisk ikke noget tøj på endnu, men det får hun i den næste version her. Og der har vi hende så. Hej, det er mig, der er ægtepigen. Måske har du hørt om mig. Du kan se resten af mig i kisten her ved siden af. De ligger dejligt blødt på et koskin. Min krop er godt nok forsvundet. Men mit hår, mine tænder og mine negle er der stadig. Og det er mig. Og ser du godt efter, kan du måske se aftrykket af mine ben på koskinnet i kisten. Du kan også se mit fine skørt. Min korte bluse og alle de gaver, jeg fik med i graven. Jeg er faktisk lidt af en berømthed. Måske har jeg altid været det. Men I mødte mig først i 1921, da jeg blev fundet i en gravhøj. Siden da har jeg gjort alt for at lære mig at kende. I har undersøgt min kiste. Og jeg studerede mig for at finde ud af, hvordan jeg så ud, hvem jeg var og hvor jeg kom fra. Og jeg forstår godt jeres nysgerrighed. Det er ikke hver dag, der bliver fundet en mystisk ung pige på en 16-18 år, som har været begravet i over 3.300 år. Og mystikken bliver heller ikke mindre af, at jeg har brændte barneknogler gemt i en tøjbylt med i graven. Så, hvem er jeg? Hvad var det for en tid, jeg levede i? Hvor kommer jeg fra? Hvordan så jeg ud? Hvad havde jeg med i graven? Hvad gør mig særlig? Nu har du mulighed for at lære mig bedre at kende. Og det er den første introduktion, man får til ægtepigen. I dag er hun denne skærm med pigen lige ved siden af hendes grav. Som I kan se, har vi valgt også at lade ægtepigen kigge ned i sin egen grav. Og det har vi gjort meget bevidst for, at hun jo netop skal ikke tage hele fokus fra vores rigtige ægtepige, men netop få os til at kigge mere og gå på opdagelse i kisten med ægtepigen. Vi har lavet en del undersøgelser, og det sker helt automatisk også, at børn jo går hen og kigger og hører historien, og så begynder at kigge i kisten, når hun netop hjælper med at sige, prøv at kigge her, eller prøv at kigge her, afhængig af, hvilke emner man gerne vil dykke ned i. Så når man har hørt den her introduktion, kan man altså vælge på skærmen og vide mere om hendes tøj, eller hvorfor er hun vigtig, som hun selv siger. Hvorfor har hun knogler med i graven fra et barn, og hvad det ellers kan være for nogle mysterier, vi faktisk ikke er blevet klogere på endnu. Så på den måde har vi altså valgt at vække en meget, meget gammel dame, men som var ung, dengang hun levede,
til live, og altså få hende til os selv at fortælle sin historie, men altså også give os andre lyst til forhåbentlig at dykke ned i, hvem ægtedpigen er. Og i virkeligheden er det også en måde netop at få aktiveret hende selv, altså de jordiske rester, der tilbage af ægtedpigen, som hun ligger der i vores udstilling. Som sagt har det givet meget omtale, ikke så meget diskussion. Der har været rigtig meget forskningsdiskussion omkring ægvedpigen, netop de her mange analyser, der har været om, hvor hun kommer fra. Men der har været meget stor interesse for netop at vække hende til live og få hende til at fortælle sin egen historie. Det har været et projekt, som har været forsøg værd. Teknologien er jo hurtigt, så der kommer jo hele tiden nye og bedre måder at arbejde på. Men den her har i hvert fald givet os nogle gode erfaringer med, hvor meget det betyder at få måske et ansigt på, når vi kigger på nogle af vores arkeologiske fund, som ellers kan være meget stille og ikke tale så meget til os. Og i dag så er vi også, ligesom vi så lige før med Dalí, gået lidt skridt videre. Om 2 måneder åbner vi her i København en ny stor vikingeudstilling. Og der bruger vi også AI. Jeg vil lige tage hende med. Det her er Vølven, som er hovedperson i en ny udstilling. Man kommer ikke til at se hende særlig meget, men hun er en del af vores markedsføring, hvor vi simpelthen har fået skabt en vølve via AI, altså artificial intelligence. Så det er ikke en skuespiller, det er simpelthen en AI-genereret vølve, som er en del af hele vores markedsføring. Ja. Fantastiskt, tack. Ett imponerande projekt på många sätt. Är det här ett användbart sätt att gestalta historia? Skulle du rekommendera andra museer att göra liknande projekt? Ja, det har varit... Det synes jeg, fordi at det giver vores besøgende rigtig meget, og det har været et rigtig bra projekt. Nu er jeg jo formidler, men det har været et rigtig godt samarbejde med vores forskere også, hvor vi ligesom har kunne bidrage med hver vores. Så vi har haft et meget, meget fint projekt med at få vagt hende til live, både altså på tværs også af forskellige fagligheder på museet. Men vigtigst af alt er jo, at hun... hun bliver brugt. Vi har også fået gjort sådan, at hun er en del, man kan få ud på skolerne, altså så man kan sidde og se ægtedpigen derhjemme, fortælle på skolerne, og så komme ind og se hende. De kan selvfølgelig også se hende i udstillingen. Men det er også en god måde at vække interesse for denne her tid. Hur har besøgerne reageret på udstillingen? Jamen, de fleste er jätteglade. Vi har haft... det gode er også, at vi kan få data. Så på den skærm, vi har hængt op, kan man faktisk følge data, hvor mange ser ægtedpigen, men vi kan også følge, hvilke emner, som er mest populære. Hvad interesserer folk sig for, og hvor langt går de i dybden, eller hvor meget går de i dybden med historierne? Fordi de øverste lag, om man så må sige, er mere formidlende. Og så kan man gå helt ned, hvor det er interview med forskere, som sidder og fortæller om strontiumanalyser eller analyser af øllet i spanden, hvordan det er sat sammen. Og det er meget interesseret. De fleste vælger meget kort at høre ægtedpigen, men det er jo mere, end vi ellers tidligere ville have hørt om. Alla projekt är ju på olika sätt en lärande process. Är det någonting ni ska göra annorlunda om ni ska göra om projektet idag? Nej, men det der har været meget interessant, det er jo netop, at man tænker ikke i starten på alle de overvejelser, der er med netop, jamen, hvordan taler hun så? Altså, hvilket sprog skal hun tale? Hvordan skal hun se ud? Så det er meget interessante diskussioner, man egentlig kommer til at tage, som egentlig også forskningsmæssigt
har flyttet vores forskere lidt, fordi normalt har de måske ikke tænkt over, når, hvordan kan det være, eller hvordan har hun set ud, eller så det har faktisk været virkelig interessant. Har du nogle praktiske råd at give til museer, som vil komme i gang og rekonstruere på et motsvarende sätt? Ja, man skal jo, de skal jo finansieres. Og det bliver jo heldigvis bliver programmerne bedre tilgængelige. Vi har fået en privat fond til at finansiere dette her projekt. Det har kostet 400.000 danske kroner at få lavet. Men det er også med hele materialet, alle videoer osv. Så det er selvfølgelig en udgift at have, kan man sige. Men det gode er, at det bliver billigere at arbejde med. Så der ligger nogle muligheder i det. Der ligger selvfølgelig også nogle etiske overvejelser, vi har haft. Hvor meget kan man gå ind og lave og rekonstruere mennesker osv. Men det synes jeg, at det er meget, hvad vi i Danmark kalder en sober måde, altså en meget fin måde at fremstille hende på. Det finns ju fler danska ekkistegravar och det finns ju också välbevarade fynd av textilier som har blivit normbildande för bronsålderns dräkt. Finns det planer att gå vidare och rekonstruera fler? Nej, vi overvejede, fordi lige ved siden af er der også bronzealderpersoner. Men vi fortsætter nok ikke med flere fra bronzealderen. Så skal det være nogle andre personer. Jeg vil sige, det kunne være interessant, hvis vi skulle næste gang lave noget, at vi havde en bedre DNA-profil. Nu er det tilfældigt, at det er ægtepigen, vi skulle bruge, for hun er mest kendt, men hun har jo som sagt ingen DNA-profil. Men det kunne være, at man kunne komme endnu tættere på et virkelig menneske, hvis man havde det. Det finns ju också en del intressanta mossfynd från järnåldern om man tittar på textilsidan. Ja, ja. Det problematiske i det är att det är fordi vi använder teknologi fra, som man bruger i film och andra ting, så är det textiler det sværeste at genskabe og det dyreste at genskabe, så det ser naturligt og levende ud. Ansigter er jo ansigter, men der skal jobbes meget, hvis man også skal kunne bruge på hele dragten med. Fantastiskt spännande att få lyssna. Vi är ju många arkeologer här på Riksantikvarieämbetet, så att det är ju extra varmt att få höra om någon av de enastående fynd som man har varit och tittat på och läst mycket om och funderar kring. Tusen tack, Mette, och du får också tack i chatten. Vi har ju spelat in det här och det kommer att publiceras på vår YouTube om några veckor. Och en ny vikingautställning som öppnar om 2 månader. Det låter väldigt spännande. Ja, den blir mycket annorlunda än vi någonsin har levt. För det är faktiskt direktören för det kongelige teater som har varit med till att leva den. Så det är en blandning av arkeologi och teater. Fantastiskt. Okej, jag ska kolla min kalender senare ikväll när vi kommer. Ja. Tusen tack. Ja, tack så mycket. Ja. Viktor, Oskar, 2 dagar. Fantastiskt. Intressanta föredrag. Vi är inte riktigt klara ännu. Vi har 2 grejer kvar. Först och främst så ska vi lämna över till hösten. Och sen efter det så ska vi också avsluta dagen med att tipsa om 2 webbinarier. Men först så ska kaven fram som går runt från arrangör till arrangör. Och med det så skulle jag vilja be att vår kollega Lisa Berg kommer upp. För det är faktiskt så att även till hösten så är det Riksantikvarieämbetet som arrangerar nästa nätverksträff. Och som vi har pratat om flera gånger så blir det konferensen Digikult. Och du Lisa, du ska vara moderator på Digikult. Det är bra.
Kan du berätta lite mer om vad Digikult är och vad det ska bli? Absolut. Digikult är en konferens och kanske framförallt mötesplats för alla som är intresserade av digitalt kulturarv. Och vi tänker att det ska vara för dig som är intresserad av att få nya idéer, lite input, nya insikter, som vill veta mer om digital humaniora och digital förmedling. Och få liksom det här paketerat på ett sätt som både är lite lättsamt och väldigt praktiskt. Så jag tror att det kommer bli tre fantastiska dagar. Mm. Kul. Lite studiebesök och sen så vet jag att programmet är satt utifrån olika teman. Som inte kanske syns än, men som vi har haft med oss i planeringen. Och då finns liksom immersiva medier och det vi brukar göra på nätverksträffen finns med. Ja. Så man kan säga att Digikult och immersiva medier liksom gör en gemensam grej till hösten. Och är det då så att man känner att men jag har ju inte fått vara med i det här. Jag vill ju jättegärna vara med på något sätt. Så finns det en möjlighet. Vi har någonting som man kallar för Lightning Talks. Och då kan man gå in på vår hemsida på raa.se och lättast söker man på Digikult. Och då kommer man fram till den sidan. Och då kan man anmäla intresse för att jag kanske vill berätta om ett superspännande projekt. 5 minuter, 10 minuter, någon idé som jag har. Eller, ja. Så anmäl liksom alla idéer och tankar som ni skulle vilja presentera under konferensen. Mm. Ni har fått länkar i chatten. Nu. Ja. Ja, och det är ju så att den konferensen är fysisk. Vi kan träffas på riktigt. Men vi håller ju på och tittar på att den också ska sändas digitalt. Men det här har varit 2 digitala eftermiddagar. Nu är vi pepp på att träffas på plats. Så kom till Göteborg. Ja, verkligen. Träffa Lisa och flera. Och varandra, tänker jag. Och varandra. Ja, toppen. Tack så mycket, Lisa. Tack. Ta den och gå. Ja, och då innan vi slutar, Viktor, så har du 2 tips till som du vill berätta om. Jo, det här att synliggöra det osynliga, det behöver ju inte enbart handla om att visualisera det förflutna, utan det kan ju också handla om att göra det synliga tillgängligt för människor som av medicinska skäl inte kan se. Jag har 2 omgångar webbinarier inom temat syntolkning planerade nu för våren. Det första kommer att handla om att komma igång med allt texter. Det är en dag, en förmiddag den 27 maj klockan 10.30 till 12.00. Allt texter eller allt taggar. Det är ju beskrivningar utav bilder och annan visuell information för människor som inte kan se på en skärm och använder någon form av hjälpmedel som då läser upp allt texterna. Och det här med att skriva allt texter, det är ju inte bara att kopiera och klistra in en bildtext, utan en allt text är ju ett annat sätt att beskriva en bild och visuell information än en rent deskriptiv bildtext. Så att det finns en del där att lära sig och ta del av. Anmälningslänk kommer upp i chatten. Ligger där nu för den webbinariet. Finns det platser kvar? Det finns platser kvar. Mm, men det är tajt att få, det är begränsat antal? Det är begränsat antal och det är ju också för att man ska kunna kommunicera och prata med andra kursdeltagare och också få en dialog kring vad allt texter är och kan användas. Sen blir det ett till webbinarium lite längre fram i sommar i juni. Det kommer att handla om verbalisering. För att enligt DOS-lagen, lagen om tillgänglighet till digital offentlig service, så ska filmer vara syntolkade om de innehåller viktig visuell information som inte framgår av filmljudet. Så att jag står här och pratar i en mikrofon, det är inte någon viktig visuell information. Men när jag till exempel hade stått och demat någon teknisk grej och visat någonting, eller om jag hade stått ute på en fornlämning och berättat någonting, då hade det varit visuell information och det hade varit lagkrav på syntolkning. Det är jobbigt det där med syntolkning att lägga på i efterhand, och det kan också bli ganska dyrt om man ska anlita en professionell syntolk. Så det bästa det är ju att man gör en så kallad verbalisering. Att man beskriver vad som händer och vad man gör i bild. Så att man inte behöver lägga på en syntolkning i efterhand. Så att det kommer man att få lära sig på
två förmiddagar. 3 juni respektive den 17 juni. Anmälningslänk kommer också i chatten. Och även där så är antalet platser begränsat och det är först till kvarn som gäller. Inget av de här webbinarierna kommer att spelas in, utan det är att delta där och då som gäller. Och det finns platser kvar även på det? Det finns platser, men det är inga garantier att de finns kvar för evigt. Det gäller att vara snabb nu. Och länken ligger i chatten där också. Mm. Toppen! Då har ni, det här är ju så himla kul. Så att nu har vi serverat er tre tillfällen där vi kan fortsätta att hänga med varandra. Två webbinarier, kanske inte för alla. Men Digikult, där kommer ni alla att få plats om ni vill vara med. Så stort tack till alla er som har deltagit de här två dagarna. Tack Oskar, tack Viktor, tack mig själv, tack alla våra presentatörer. Fantastiskt, otroligt peppigt, och så ses vi i oktober. Tack så mycket. Tack. Tackar. Hej.